har vi valgt at analysere et stykke på side 97. Vi har valgt det her stykke, fordi det her der virkelig sker noget nyt, og situationen tager en drejning. I meget af tekstuddrag, der er faren meget i fokus, og han bruger samarbejdsprincippet og vil gerne høres og fortælle hans mening. Men det stykke, vi har valgt, der vender situationen, og man kan virkelig se, hvordan kommunikationssituationen tager en drejning, og det er faktisk ikke så meget ham, der har magten i forholdet. Ja, allerede på anden linje, hvor der står, smørsovsen på hagen havde fået en mat overflade, nu begyndte overfladen at revne. Det her det er nærmest en metafor for hele situationen, at nu er det ikke længere ham, faren, der har magten længere, men nu begynder hans situation lidt at revne, altså hans face. I stykket er der brugt nogle sproghandlinger, som for eksempel det er meget regulerende sproghandlinger. Det ses blandt andet her, hvad der står, vi bliver nødt til at anskaffe os en ny bil. Og det her, han bruger nødt til, det er meget regulerende. Udover så det her stykke, så bliver det meget spil på, at både mor og far prøver at opretholde sit eget face, og moren egentlig prøver meget at nedbryde farens face. Blandt andet så står der, hvordan helvede skal jeg få solgt noget, når jeg ikke har nogen bil. Og det gør virkelig klart, at han prøver at opretholde sit eget face. Det kan være, at de ikke har en ret god økonomi, han ikke får solgt så meget. Men han prøver virkelig med at bruge nogle bandeord, og lægge skylden over på, at det er faktisk bilen, der er grunden til, at han ikke får solgt noget. Derudover så er der brugt samarbejdsprincippet. Moren siger her, at det kan ikke betale sig. Det er meget direkte. Hun pakker ikke noget ind. Hun siger sin holdning, og sådan er det bare. Derudover er noget informerende. Hvorfor kan det ikke betale sig? Han vil gerne som et lille barn hele tiden have begrundelse for, hvorfor han ikke må få den her bil. Og ved næste linje, der træder moren virkelig i karakter. Hun gør klart, at han ikke skal have noget, altså han har ikke noget at skulle have sagt. Hun siger, fordi det ikke kan løbe rundt. Det har det aldrig gjort, slet ikke efter det lille eventyr. Hun nedbryder virkelig hans face, og det viser magtfordelingen i deres forhold. Hun gør klart, at det er faktisk hans egen skyld, at han ikke har noget penge. I underteksten kan det være, fordi han har brugt pengene forkert, eller ikke har kunnet tjene nogle penge, men i hvert fald så går hun lidt mere til ham og fortæller, at det er hans egen skyld. Og det er virkelig her, man kan se magtfordelingen i forhold. Det er hende, der bestemmer. Han skal spørge hende om lov, om han må købe en bil. Og det er hende, der egentlig har den endelige beslutning. Nedenunder står der, hold op. Her er det underteksten, der er i fokus. Han, som et lille barn vil han ikke have, at hun skal snakke mere om hans lille eventyr. Og ja, underteksten er jo egentlig, at hun skal lade være med at snakke om det. Som en lille parallel samtale til moren og faren, så kommer overblikket ind i gang imellem og stiller spørgsmål, men de snakker egentlig bare videre over ham. Hvilket også fortæller om, at han ikke rigtig har nogen nogen situationsfornemmelse. Moren siger så ikke noget. Hvorfor søger du ikke noget på fabrikken? Det viser, at hun igen taler lidt nedladende til ham, når hun mener, at en fabriksarbejde er ikke det fineste, men hun er måske lidt mere moden og ved, at det er det, der skal til. Så på en høflig måde nedbryder hun hans face. Og så kommer han med, jeg er ikke nogen lønslave. Det fortæller noget om, at han prøver at opretholde sit eget face, og samtidig bruger en informerende sproghandling. Og moren svarer blot med vrøvl, hvor i underteksten er, at jo, det er du, og du skal ikke komme og lade som du ikke er det. Frie fugle har ikke børn og kone. Der slår hun virkelig fast, at han skal ikke tro, at han ikke kan få et arbejde af det hans egen skyld. At det står til, som det gør. Ja, og udover det, så har vi også valgt at tage udgangspunkt i et andet stykke, hvor man ligesom kan se, hvordan faren han rent faktisk reagerer. Altså hvordan han til sidst ligesom bare prøver at blive opretholdt sit face og ligesom redde de stumper, der er tilbage. Altså det gør han ved sådan at han prøver at skabe sympati ved sådan at sige her, det der med,
at han er sindssyg, og min far forsøger at køre Lars ned, og mine forældre synes, jeg er en fiasko og sådan noget. Altså han prøver virkelig at få altså hans kone og hans 2 børn til at forstå, at han også har ret. Altså her er han også meget regulerende, altså han vil gerne regulere deres holdning til hans far og hans forældre. Og moren, hun er stadigvæk her meget kortfattet, og sådan det der bare, hun svarer bare, de hader mig ikke. Altså hun er meget samtalestrukturerende og prøver bare at lukke samtalen. Altså her der er underteksten egentlig bare, at hun synes lige så godt, at han bare kan droppe det, og hun har ligesom fået ret. Og i det her stykke, der, altså faren han prøver ligesom også altså, at få ændret den her magtfordeling, så at det ikke bare er moren, der styrer det hele og er samtalestrukturerende, men at han også har noget at sige. Ja, og man kan også sige, at altså det, at han sådan begynder at råbe, og altså at han sådan rent nonverbalt, ekstraverbalt, her råbte, altså at han sådan ændrer sit toneleje, og man kan fornemme, at stemningen måske bliver lidt mere intens, også ved hjælp af de her styrkemarkører, de her udråbstegn, der han bruger i det her tekststykke.